Dem af jer, der måske ikke kender minidroner.dk, som er vores minidroneklub, der er flere med. Undervisning, der foregår, så kan man også melde sig lidt som online medlem. Det kan man bare tage fat i mig, hvis man vil høre om det. Velkommen her, og jeg kan fortælle dig om det med toilet. Hey!